Sådan vasker du hænder. Tag ur og smykker af. Skyl hænderne i lunken vand. Fordel sæben godt. Vask håndfladerne og mellem fingrene med let flettede fingre. På bagsiden af hænderne. Vask tommelfingrene. Fingerspidser og negle. Vask fingerspidser og negle mod håndfladerne. Skyl omhyggeligt sæben af. Og tør hænderne grundigt. Brug papiret til at lukke for vandhanen. Læs mere om god hygiejne på fvst.dk.